William, et 2-nederlag på et sent selvmål mod Spartak, men alt i alt kan vi være meget godt tilfredse med udbyttet af sådan en kamp? Ja, vi fik det ud af det, vi skulle have. Hård kamp for os. Rigtig godt mandskab, Spartak. Man kan også sige, at de er vant til at spille god fodbold, spiller nedefra, og vi fik afprøvet vores defensiv rigtig godt. Og for en dag også skabt et par enkelte chancer, og synes egentlig, at vi får spillet første leg, spillet i godt tempo. Og så dør vi lidt anden leg, hvilket er meget normalt, efter vi har spillet en halv kamp mod Halmstad alle sammen. Så det er jo fint, og de er lidt længere fremme i forberedelsen. Så alt i alt fik vi det i benene, som vi skulle have, og også i hovedet, det gik lige en tand stærkere end ellers. Det er selvfølgelig altid ærgerligt at tabe en testkamp, men er der noget specielt, du vil sige, kan tage med fra den her kamp alligevel, positivt set? Nej, men det er jo kommet ind i de gamle rytmer igen, med at spille de rigtige bolde fremad, stå med de rigtige afstande, få den rigtige kommunikation på holdet. Det er det, vi tager med. Det er det, vi har kommet ind i FCK-stilen igen, efter lidt tid. Og det er mest det. Altså, der er ikke noget specielt, vi laver om eller noget stiller. Så det er at komme ind i de der gamle gænger, som vi gentegner FCK gennem de sidste 10 år, i hvert fald under den skaldede.